Hej, jeg hedder Mette Høsted og arbejder med organisationsudvikling. Jeg har stor erfaring i at arbejde med udvikling af individet, med teams og med ledere på forskellige niveauer i organisationen. Min slogan er trivsel på bundlinjen, og det er det fordi, at medarbejdere, der trives, de leverer bedre resultater, og det vil kunne ses på bundlinjen. Kerneproduktet i min virksomhed er med stor opmærksomhed på lederskab, samarbejde og trivsel, og udvikle det personlige lederskab, øge arbejdsglæden og styrke medarbejdertilfredsheden. Jeg kan hjælpe med at nedbringe sygefraværet og sikre en højere effektivitet. For at sikre en faglig bredde og dybde i min virksomhed, samarbejder jeg blandt andet med Center for HR. I Center for HR arbejder jeg med Insight Discovery personlighedsprofilen, som er et fantastisk værktøj til hurtigt og effektivt at blive klogere på sig selv og på sine kollegaer. Profilen er et godt udgangspunkt for også at arbejde med teamudvikling og lederudvikling. Jeg samarbejder også med Event Hall. Ved Event Hall er det et godt sted at gå hen, hvis du skal lave et socialt arrangement for din afdeling. Ved at kombinere nogle sjove aktiviteter ved Event Hall med en workshop sammen med mig, så vil du give din afdeling en social vitaminbombe. Hvis I vil arbejde med trivsel på jeres bundlinje, så ring til mig, og vi kan tage en snak om, hvordan jeg bedst kan hjælpe lige præcis jer.